Vi har 4 balloner, og det er alle dem, vi har, så det er 100%. Så tager vi en væk. Så har vi kun 75%, så tager vi en til væk. Så har vi 50%. Så tager vi en til ballon. Så har vi 25%. Så har vi kun 0% tilbage, hvilket betyder, at vi ikke har nogen.